Ej, nu stopper du kraftedeme. Jeg forsøger faktisk at lave en video her, din nar. Det har du sgu da skrevet, mand. Din fuck! Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er land på den danske brumbas. Min kanal. Velkommen til. Det er onsdag, og klokken er 41, så jeg er faktisk bagefter. Det er nok heller til at komme afsted. Der er nogle børn, der venter derude. Og i dag skal vi have... første skolebarn med. Og det er i dag, sidste dag, jeg skal aflevere skolebarn. Altså det første skolebarn, ikke? Forstår I, hvad jeg mener? Nej, ikke. Okay, så må jeg se, om jeg kan forklare noget bedre. Hvordan gør det? Jamen, det ved jeg sgu heller ikke, altså... Jamen, det ved jeg sgu heller ikke. Vi er tæt på skoleferien, der er børn, der går ud af skolen. Og når de går ud af skolen, så kommer de jo ikke tilbage igen, vel, Brian? Nej, lige præcis. Det er lige det, jeg mener. Det er jo godt forklaret der, Brian. Ja, tak skal du have, Brian. Og dermed, så er jeg simpelthen blevet inviteret på lagkage. Eller en eller anden forfriskning, eller hvad var det, var for noget, her i går. Nej, i dag. Fordelen, det er onsdag i dag. Ja, og det blev allerede i fredags. Der spurgte de, har du tid på onsdag, hvor det er hendes sidste dag? Så siger jeg, ja, selvfølgelig har jeg da tid. Jeg får bare vendt op og ned på tingene, sådan så vi sådan så det henviser der sidste dag, hvis der skulle være flere i overskud af de børn der. Så hvis der er en, der melder fra et sted, så vender jeg bare... Altså gør jeg bare turen, så den sådan slutter derude. Det skulle ikke være noget problem. Så kan det godt være, at tage samtidig, som de plejer, hvor man kunne få tidligere fri. Jeg er på vej ud for at hente skolebarn derude, og det bliver så godt lige for at hente det. Så kan den være lidt glad at gå i bag. Nå, for sådan, så det er dig, der henter hende. Eller er det også forskellige vogne, eller hvad? Det var vist også forskellige vogne, altså, der henter hende. Det er fordi, jeg afleverer en lille pige, og nu har hun jo flyttet herud, eller herhen til byen. Så nu kunne jeg lige holde øje med, hvad dalen der foregik der om morgenen, når hun skal hentes. Og det var ikke en vogn. Jeg har set ham før, men jeg synes ikke, jeg har aldrig kunne følge med i, hvordan jeg vil lede, så hvem der hentede hende før. Alla. Nå, vi er dem, der er smuttet ud mod skolebarn herude og får hende hentet. Og Danmark spillede fodbold i går. Ikke fordi det interesserer mig, ikke fordi jeg så det eller noget som helst. Fordi det har jeg slet ikke, nerver til. Jeg har fandme ikke nerver til at være op til kl. 23 et eller andet for at se fodbold. For at sidde her og så være totalt kvæstet og alt muligt andet. Ej, du kan glemme det. Du kan fandme glemme det, mand. Meget vil jeg kan finde mig i, men det finder mig ikke i. Vi ses senere. Fodbold Danmark 0-0, og alligevel går de videre til 8. kvarts delfinalen eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Men der var en, der sidder og giver mig noget info omkring, hvad der foregik. Så det var bare fantastisk, jo. Det var bare fantastisk. Det er så godt, når sådan noget, man lige får sådan noget. Det er bare så godt. Okay, godt. Hej. Ja, så det var bare dejligt med det her dag, der er lige ned. Jeg love you der i øregang. Jeg har trykket en ny tur, der skete ingenting. Der skete ingenting på mit vognløb, den sagde jeg bare at køre til hjemzonen. Så jeg kører over tanker, og så kører jeg hjem af. Jeg fik i går et spørgsmål. Yeah. Jeg fik faktisk to. Jeg fik to spørgsmål. Yeah. Det ene lød så på, hvad så med løn her i den kommende ferie? Jamen, der regner jeg med, at de stadigvæk har den mulighed, at man kan gå ind på A-kassen. Og inde på A-kassen, der har du... Du kan være på A-kassen, men du kan også fortælle A-kassen, at du har arbejdet igen om 6 uger. Og hvis du gør det, så bliver du tilsidesat. Så får du sådan set bare penge. Og skal ikke søge job, og skal ikke ditten og datten. Hvis den regel, hvis den paragraf, hvis den lovregel stadigvæk eksisterer. Fordi så vil jeg da helt sikkert smutte derind under. Hold nu kæft! Det er simpelthen bare alle de der fotovogne, jeg vil lige få en information om nu her på det her tidspunkt af døgnet. Og så glemte jeg at spare brændstof hernede af. Super fedt. Ej, nu stopper du kraftedeme! Jeg forsøger faktisk at lave en video her, din nar. Det har du sgu da skrevet, mand! Din fuck! Nu bliver den lydløs. Så må vi se, om han kan komme igen. Det irriterer mig bare, det der lige nu. Det skal den kraftedeme holde op med. Jeg forsøger faktisk at lave en video. Jeg kan ikke engang huske, hvor fuck jeg kom til. Hvis den paragraf stadigvæk eksisterer, så vil jeg bare ride på bølgen hen over sommerferien. Og så er jeg tilbage i arbejde på den anden side af sommerferien. Problemløst. Hvis I har lavet den regel om, at den ikke kan rides på, så vil jeg bare søge jobs, mens det er. Og så ved jeg stadigvæk, at der er et arbejde på den anden side af sommerferien. Problemløst. Og så vil A-kassen så betale mig penge. Fordi nu har jeg betalt dem i et helt år, så nu betaler de bare tilbage. Haha, mega smart. Giv mig mine penge. Hit mig mine penge.
Du kan gå på A-kassen i 2 år. Når du har gået på A-kassen i 2 år, så kommer du over på understøttelse, som er væsentligt mindre end det andet. Men 2 år, det burde... Ja, det burde, ja. For nogen burde det være rigeligt til at kunne søge job i, mens andre ikke søger jobs i det. Du kan også få 6 ugers selvvalg, som de kalder det. Og 6 ugers selvvalg, eller sådan et eller andet, tror jeg, det hedder, eller hedder 4 ugers selvvalg. Det ved jeg ikke. Men du kan i hvert fald gå ind, og så kan du tage ikke en uddannelse, men du kan få et kursus, eller flere kurser, som gør, at du kan komme i arbejde. Det gør de også i. Og så bliver jeg spurgt om en anden ting. Den anden ting, det er, hvad skal du så lave i din ferie? Har du planer om at rejse sydpå? Nej, det har jeg ikke. Jeg har planer om at se, hvad Danmark har at byde på. Jeg har så mange gange undret mig over ting, jeg har kørt forbi, hvor jeg tænkte, er det et sted, man kan besøge? Er det et... Okay, jeg gabte også her i går. Gabte gudjømme også her i går. Nu holder jeg kraft, det med det gamle. Kom ud til en vindmølle, eller kom ud til et naturfredet område. Altså en lille vildmose, eller store vildmose, eller hvad den hedder derovre. Den kan man jo også komme over og kigge på og besøg og sådan noget, ikke? Der er nogle forskellige ting, jeg sagde, at Danmark har at byde på, som jeg tænker, det må jo et eller andet sted være interessant nok, fordi folk kommer jo til Danmark fra udlandet. Og hvis vejret det er, som vejret det er, så skal jeg bare gemme mig indendør. Alt det sol her, det kan jeg slet ikke tåle. Det kan jeg bare ikke. Det er ikke noget, jeg bare sidder og fyrer af for at lave en joke eller noget som helst overhovedet. Nej, jeg kan vitterligt ikke tåle solen. Jeg bliver skoldet som en rød hummer. Og jeg hader at have solcreme smurt på mig. Det gør jeg. Jeg synes, jeg bliver så fjæt Men igen, det er også godt nok, at solcreme eksisterer. Det er slet ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, at det er træls. Så når det første smørt på en, så skal man bare stå sådan her, indtil det tørt ind, ikke? Og det gør det jo så heller ikke helt rigtigt. Det tør jo aldrig rigtigt ind, jo. Så det er jo træls, ikke? Super. Nå, jeg vil køre over og tanke. Morgen så længe. For helvede, jeg gaber det helt vildt, mand. Det er bare hver gang, det gaber det til, så... Kæft, det er træls, mand. Og jeg gik tidlig i seng i går. Jeg har godt nok haft lidt døgn med søvn. Og hvorfor har jeg det? Fordi jeg ligger der vendt og drejer mig helt vildt. Og jeg har faktisk kun lige haft en snip af et hjørne af en dyne på mig. Altså, jeg magter ikke at sove med mere, ellers så sveder jeg simpelthen som en polarbjørn. Smider den og hovedet? Nej, det tror jeg heller ikke. Hvad har vi, der sveder og trænder? Det ved jeg ikke. Mennesket. Mennesket sveder som svin. Svin sveder, ikke? Svin sveder jo ikke. Svin ånder ud gennem munden, og sveder ud gennem munden. Lidt ligesom hunden. Det ved jeg ikke, så. Jeg ved det sgu ikke. Hvordan får man sin hund til at forstå, at vand er godt, når man har været ude og gå tur? Jeg ved det ikke. Jeg har sådan en dum hund, der synes, at den kan stå ude på turen. Og så tænker man, det var alligevel mærkeligt. Jeg glæder mig så meget, til vi kommer over bilen, fordi så kan du få noget vand. Så kommer man over til bilen, og så hælder man vand op i en skål, og så kigger hunden bare på det der vand der, og så... Så er det det. Andre hunde, de... Bare ved at drukne sig selv i det, fordi de skal have noget vand. Der er noget galt med min hund. Det tror jeg sgu da. Jeg tror, hun er syg på den. Hun er ikke almindelig. Hun er ostebøvs. Og en remoulade med. Nå. Jeg kører over tanken, og vi ses senere. Se, det er et tal, vi genkender. 27.35, det er et tal, vi kender fra den gode gamle, som bare var en almindelig hverdagskørsel. Men jeg kørte jo, hvad gjorde jeg? Jeg havde en tur på 2,5 timer i går, eller sådan noget, eller halvanden time, eller sådan noget. Vi kom da lidt omkring i går, så det vil sige, det er 5 liter ekstra. Passer det så? 5 liter ekstra? Det ved jeg sgu ikke. Nå. Men vi kom lidt omkring i går, så derfor, så tænker jeg, det er okay med 27 liter i dag. Fordi tanken var også nede på en kvart, da vi var herovre. Jeg aner ikke engang, hvad den egentlig siger nu. Den siger ingenting. Nå, det må vi lige kigge på. Hvis vi ikke trykker den ned, hvad sker der så? Der står alt bare på 0. Nå, jamen, så må vi nok heller tænde den. 9,3 per 100 km. Vi havde ikke en stjerne, tror jeg. Nej, vi har ikke en stjerne, så det går ikke særlig godt. 9,4. Det var bare fordi, vi holdt stille. Shit. Så er klokken ved at være 12. Okay, det er den så ikke. Den er 11.27, ikke? Men pointen er, at jeg skal hente mit 12 barn. Og jeg har kun et barn klokken 12. Der er sindssygt varmt ude i køretøjet. Jeg skulle redigere i dag. Jeg kunne ikke holde mig vågen. Så hvis der er fejl i den her video, så er det altså ikke min skyld. Hvis skyld er det så, Brian? Ja, det ved jeg heller ikke lige, hvis skyld det så er. Men det er i hvert fald ikke min skyld. Det må være en anden. Vi må finde en anden at skyde skylden på. Der er stinkende varmt herinde. Hvad siger du derovre? 38 grader, mand. Er du sindssygt?
Holy crap, man. Jamen lad os da komme frem her, i stedet for at holde her og bruge brændstof, man. I en bums, man. Det er varmt. Det er ES problemet, godt nok bare varmt. Og ja, hvis jeg gør sådan her, så ved jeg med, at vi får vind ind og alt muligt. Og det er ikke særlig smart. Men jeg er på vej op efter mit 12 barn, og det er sådan set bare lige det, jeg vil sige. Jeg smutter igen, for jeg skal godt nok... Det hele det kommer til at larme nu her. Det gør jeg. Og det duer sgu ikke, dog. Det duer sgu ikke. Så vi ses senere. Jeg er kørt forgæves. Så den lille pige, hun skulle ikke hentes alligevel i dag. Det var noget med, at hendes kontaktperson skiftede om fra i går til i dag. Så der var noget med noget hentning og noget ikke-hentning. Og... Så jeg er på vej hjem af, hvor jeg har en tur, en total lokal i byen. Fordi der er en herre, der skal til fysen. Så ham skal vi lige have bragt fra A til B. Så det gør vi lige. Derudover, jamen så er der ikke så meget at komme efter. Altså dagen ruller bare stille og roligt derudad. Jeg er træt. Jeg er træt. Jeg har energimangel. Og jeg ved sgu ikke lige, hvad det er, der går ud på. Fordi jeg kan ikke... Når jeg skal redigere mine videoer, så har jeg ikke overskud til at sidde og redigere dem. Jeg ender simpelthen med at falde i søvn i en redigering, som jeg sagde tidligere. Så derfor, hvis du finder fejl i videoen, så ved du hvorfor. Og det er bare træls. Jeg ved godt, det er træls, men det er sådan livet det er. Jeg ved ikke, om det er min kost, eller hvad fisen det er. Men jeg tror bare ikke, der er næring nok i det. At kigge på en kostplan eller et eller andet. Jeg har snakket om det før, men nu kan jeg mærke det, fordi der er energimangel. Decideret energimangel. Altså, det er sgu ikke så tit, det sker. Nå, jeg er på vej hjem, totalt lokal, og for ham der flytte fra A til B. Han bor på hovedgaden, og så skal han flyttes ned til Fysen. Og så ved jeg ikke, om der kommer flere, eller om de bare har valgt at presse den ind i en, og så sige derefter køre til hjemzone. Det får vi at se. Men lige nu, der er det turen hjemad. Så vi ses senere. Bare ikke 90, der vil du da lige være sød, eller hvad med det? Og så lige give op der i yes, tak. Og så der skal... Ja. Vi snakkes ved senere. Ja, hej. Hej på dig. Jeg har simpelthen fået hentet den person der skulle over i Fysen, og fået ham afleveret over i Fysen, og nu er jeg sådan set hjemme. Og har trykket en ny tur, derfor holder jeg hjemme, fordi der skete ikke noget som helst. Den kom ikke og sagde, du skal lige til, og så videre. Så nu går jeg ud fra, at der ikke kommer mere. Men det er altid godt en god idé at trykke to gange, fordi så kan du fremkalde den, der ligger lidt længere henne. Der kommer ingenting. Okay, ikke forløb i hvert fald. Så den har sagt, kør til hjemzone, så gør vi det. Og vi leger så det her, det er min hjemzone. Så vil jeg hoppe ind, og så få redigeret lidt, og eventuelt snakke lidt med Buffen. Og så se, om jeg lige kan holde mig vågen den her gang under redigeringen. Det må være hæsligt festligt. Jeg er stort set oppe ved skolen, hvor jeg skal hente mine skolebørn. Og klokken den er 14.54. Og i dag skal jeg sige farvel til en af børnene, fordi hun stopper med at gå i skole. Hun skal ud at rejse, så kommer der sommerferie, og så skal hun på en uddannelse af en art. Hvor hun kan samle op på det forsømte i forhold til lektier og det boglige, det faglige. Hvis hun ligesom har nogle karakterer, hun synes, hun vil gøre bedre, så kan hun få gjort det. Jeg ved ikke lige, hvad det gik ud på, men det var ligesom, om de bevægede sig først. I det, at jeg valgte at køre og blinke, faktisk. Så sagde jeg, nå, nu går vi lige henover her. Så er der nogle møgunger. Men jeg er på vej ud for at hente min skolebørn. Og så er min dag snart om. Jeg fatter ikke, hvor den træthed, den er kommet fra. Jeg begriber det simpelthen ikke. Jeg fatter det ikke. Er det weekendens strabasser, der simpelthen er ved at tage livet af mig nu? Det ved jeg ikke. Lidt frygteligt. Det er lidt uhyggeligt, faktisk. Jeg bruger mig ikke om det. Vi ses, når jeg har sat alle skolebørnene af og været inde og sige farvel til hende lille pigen der med... Ja, ikke? Så det gør vi bare. Vi ses senere. Sådan der, drenge og piger. Det var simpelthen sidste gang, jeg var op og ned af den grusvej der. Damn! Det er altså lækker. Det er en lækker tanke at lege med, det kan jeg godt sige. Hvor har jeg bare kørt 5 år op og ned af den grusvej. Jeg fik så en lille godtekasse pose tingestagtigt et eller andet med nogle energidriks, noget flæskesvær og nogle det er faktisk længe siden jeg spiste flæskesvær, så det var faktisk okay. Og så energidriks og så noget, tror jeg, chokolade mars, sådan nogle små mars nogen. Og så fik jeg 2 stykker kage, 2 stykker is, 2 stykker eller 6 stykker jordbær fra egen have af. Det var tosset lækkert, og det smagte bare godt. Og det var hyggeligt at være der, og det var hyggeligt at sige farvel. Og det er mærkeligt et eller andet sted, efter at have kørt hende fra hun var 12 år til hun nu er 17, ikke? Det er 5 år, jeg har kørt hende. Og hun er en af dem, der har været allermindst syg. Allermindst fravær.
Så det er lidt en, det er lidt en sjov ting at have sådan nogle oplevelser. Der var en gang imellem, der ønskede jeg lidt, at hun var meget syg, at hun bare blev enormt syg. Men så var der så de dage, hvor de så sagde, ved du hvad, vi kører hende selv, vi tager hende selv. Så var jeg sådan, ja, de dage der, og der vidste jeg, at jeg fik lidt tidligere fri. Det har jeg så ikke gjort alligevel, også selvom jeg troede, jeg gjorde. Det er ikke meget mere bøvl, det har været i om hun har været med eller ej været med. Fordi så er der nogle af de andre børn, der er snegle, og så er der nogle af de andre børn, der ikke har været så hurtigt. Ja, det er også det samme, Brian. Ja, det er også rigtigt, ja. Snegle og hurtigt er lidt det samme, ikke? Men jeg synes sgu et eller andet sted, det er meget hyggeligt et eller andet sted. Det er også meget trist et eller andet sted, at man så skal sige farvel, ikke? Nu skal jeg ikke op og ned den grusvej længere. Men samtidig så er det jo rart nok, at jeg ikke skal op og ned den grusvej. Grusvej. Ja, det er grusvej. Rumlen og bumlen op og ned af grusvejen. 5 år. 5 år. Grunden til det, at jeg skulle sige farvel til hende, er fordi, at hun stopper og tager på ferie klokken 3 i nat. Så tager de afsted. Så derfor så skal de til Rodas. Og så skal man ikke køre med mig mere. Men jeg vil så bare sige, at jeg er på vej hjem over. Jeg skal hjem til Kirsten. Klokken er 17.08. Det var ikke fordi, jeg sad derude længe, men de havde jo også rigeligt at se til i deres verden, fordi de havde en datter, de skulle til dimension med. De havde en datter, de har jo 3 store og 1 baby. Og rigeligt at se til. Så det er ikke fordi, det er et stille sted. Der er eddermame gang i den. Og der er rigtig mange munde, der gerne vil snakke med en på én gang. Det er lidt sjovt at være der. Hvem er det, jeg skal lytte til? Hvem er det, har jeg mest fokus på? Men det er lidt sjovt. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej hjem, og jeg kører hjem, og så får jeg lige... Vi har en stjerne. Det kan vi. Vi kan lige tage det. Vi kører stjerne lige i øjeblikket på 3 søjler. Og så vil jeg sikkert gerne kigge den med. Skal I have lov til det? Nej, det skal jeg ikke, fordi vi kører jo. 9,4. Jeg har ikke kørt pænt i dag. Det har jeg altså ikke. Det har jeg aldeles, ikke? 9,4 på 221 km. Det har taget en tid på 4,5 time og 48 km i timen som gennemsnit. Nej, det var ikke heldigt. Nej, det var det ikke. It wasn't heldigt, dog. 9,4, det er altså ikke godt. Hvem har givet mig 9,4? Hvorfor har man givet mig 9,4? Jeg har ikke bedt om 9,4. Jeg vil ikke have 9,4. Jeg vil have noget andet. Selvom jeg satte huset til salg, så går jeg og pusler med en tanke. Og den tanke er, om jeg skulle rykke hækken op om på den anden side. Vi har vist snakket om noget med den hæk derom før, tror jeg. Men ja, det er stadigvæk en tanke, jeg går og leger med. Jeg vil ud og ind og ind til Kirsten. Vi ses. Tusind tak, fordi du kiggede forbi. Tak, fordi du så med på det her. Og så vil jeg ønske, at du holder den flyvende og holder dig munter. Møgen så længe.